Er vi klar? Ja! Træner man tænder? Har I det? Nogen siger. Nej. Ikke, men du plejer. Husk, ingen dumme spørgsmål. Jeg har ikke andet. Det ved du. Så Janus Blond er mere og kan mere end fysisk træner? Ja, forhåbentlig. Jeg er også en god far, tror jeg. Hvad synes du om måger? Jeg hader måger. De spiser alle min fars fisk, så det går ikke. Jeg har været langt efterår, hvor vi har været udfordret på mandskabsbehandlingen. På mandskabsbehandlingen. På mandskabsbehandlingen. Ej, hold kæft. Lars, gå ikke dernede fra det. Lars Bjerring. Han er bare den, der støder kuglerne. Eller støber, må jeg hellere sige. Jamen, jeg hedder Daniel O'Hara, og jeg spiller... jeg er 22 år, og spiller på central midt... Ej, I er nødt til at starte over. Okay, jeg kan til at sige 22 år. Hvad er du? Jeg er 24. Jeg ved alle sammen godt, hvis man skal kunne levere noget, så skal man som minimum være for kærlig minde. Det skal sådan noget være, jeg egentlig gerne sige. Status på os selv. Vi kører. Nej, nu tager vi den sidste gang. Nu er det her lige noget rod. Jeg er ude i hold. Kan du sige noget allerede nu? Det er klasse. Du sagde, at du kan have klip i, så jeg tænkte, at jeg må hellere give det lidt klip i. Mit navn er Esben Petersen. Jeg er... Hvor gammel er nu, er vi kan? Ja, men nok kan vi så. Sander Svendsen. Kan det virkelig dejligt, mand. Og man ved, at dig og Jos har et usædvanligt godt forhold. Hvad er der med jer? Jamen, Jos, vi er bare kammerater. Altså, det er sådan lidt, det er sådan lidt ligesom Tom og Jay. Jos, han løber efter mig, fordi han gerne vil have mit tøj, og han bare ser ham igen. Han gider ikke engang kigge på mig nu, fordi jeg ikke er kommet ud med mit tøj endnu. Så ja, jeg har fået mange tæsk af Jos, men jeg tager også tit røven på ham. Og så blev jeg til klokken 4, så han skal være helt ude på natten. Og man skal jo helt tilbage til de gode gamle sølvdage, før man har set et lige så sprudende sønderjysk hold. Mandy, you can do it. Nej, ikke det. Ja, kulissen. Det er... Hold kæft, mand. Nej. Ah, glem det der. Forfra. Prøv at tage gang. Just one question for folk. Hvad er det, de kan? Jamen altså, de er jo et kontrastærkt hold. De har en kreativ offensiv. Hej, Fru. Hej, Mande. Er vi klar? Ja! Er vi klar? Ja! 1, 2, 3, nu! Hvad var det, der var dit?